Hej Bent. Hej. Hvad skal der ske i dag? Jeg skal springe ud med faldskærm. Du skal springe faldskærm i dag? Selvfølgelig. Og du fylder 90 år i dag? Det er korrekt. Så... Tillykke med fødselsdagen. Tak skal du have. Er du spændt på det? Selvfølgelig. Har du nogensinde prøvet det før? Nej, jeg har jo været den anden vej. Hævet op i faldskærm. Ja. Men den her har jeg ikke prøvet, men det fantastisk. har vi står med ønske i mange år. Det er godt. Jamen, vi kommer til at snakke sammen med flyveren. Gør og vi så, det? Det gør vi. Og når vi lander, så snakker vi også sammen. Og jeg siger til det, jeg skal jo alt det der... Vi har masser. Så vi skal bare op og nyde udsigten og have en fed tur. Jamen, det håber jeg sandelig, det bliver. Du skal ud og flyve sammen med ham. Må vi se nerverne? Hvordan? Øj, du er nervøs. Øj! Hvad med den Kan du anden hånd? have et godt spring? Er du kun halvnervøs, det er derfor? Du har hele familien med her. Ja, der er... I kommer fra nær og fjern, ikke så... Velkommen på jorden, mand! Tillykke med det. Hvor var det? Høj, fedt og fedt. Var det fedt? Ja, jeg gider hive det lort der. Tak. For helvede. Skide godt. Det var så lige for Så lige ned og sidde og nyde det lidt. Så tager jeg de her briller her. Ja, det gjorde jeg fandme. Så kom du op i gang. Ja! Sådan der. Nej, Hey, kan du stå på benene? jeg skal lige have den i gang. Tillykke med det. Tak skal du have. Okay. Hvad siger du til det? Godt gået. Ja, ved du hvad? Det er jo over alt min forventning. Jeg har slet ikke regnet.
med så meget. Men det der, det var altså... Det var godt. Du svimmer, mand. Så satan. Fantastisk. Undskyld, jeg bander, mand. Det skal du ikke undskylde. Men det er sgu da mere, end jeg havde tur håb på. Jeg har bare beholdt den på, til vi kommer ind her. Nu løsner jeg lige op, så sidder det. Så er der ikke noget, der strammer mere. Var det ikke rart? Godt gået. Og igen, tillykke med de 90 år. Ja. Tak skal du have. Nu er en fødselsdagsgave. Og så har jeg ikke engang... Jo, har jeg min kaffe? Nej, det har jeg sgu ikke engang. Jeg kan ikke rede mit hår. Se her, du åbner op her, så kan du få den. Ja, vi nåede lige at få åbnet op for ham. Nej. Hvad? Var det fedt? Det var fandme hyggeligt. Så bare ud. Det skulle være, jeg regnede med. Hvor er du sej! Var det bedre? Nej. Er du helt rundtosset? Ja, du nej. Det var den modigste af os to. Ja, det skulle være, jeg regnede med. Vi skulle have taget brolagen med. Ja, man kan godt blive lidt tør i munden. Ja. Ja, jeg har sgu fint. Ved du hvad? Det hele det... Og så ser du fandme op over styrene, du ved. Det var lige før at komme til Grønland.